En lygte slog og lyste i bred og festlig glans, mens hist på himlen smilte det evige stjernes krans. Gav det egentlig en vist og sejlede lygten og stilte hen i det blå. Hvor det små fyre tænkte deroppe, det første gang vi så. Fødsel og første barn. Jeg vil begynde med min fødsel. Den foregik den 6. marts 1858 på Holmegård ved Nærskog. Og jeg husker følgende om denne begivenhed. Min mor stod om formiddagen og slog smør ned. Det var udstillingssmør, der skulle til Nærskog på landbrugsudstilling og have første premiere. Og eftersom min mor var en ærekær kone, ville hun egentlig handig slå dette smør ned. Så hun måtte stå sidelæns ved kært og gøre det. Til det ene skulle det passes, det ene ingalunde forsummes. Mens det ene, der var mig, lå i mit skjul, og mordet sagde, kom ind og vore pigge, røde hane. Løben og meldte, at fru Jesse var kommen gøende. Fru Jesse var for nabogod. Og hende erinde var at gratulere min bedstemor ved fødselsdag. Det er også værd.